Godmorgen og velkommen tilbage til endnu en video. I dag bliver lidt en vlog i øst og vest, og det er simpelthen fordi Christine og jeg, vi skal lidt af hvert. Så tænkte jeg, det kunne sgu da være lidt sjovt til jer med. Vi skal i IKEA købe bedrollers. Der er nogen, der hygger sig her. Bogstaveligt talt, der ligger i hvert fald et kondom. I hvert fald, vi skal i IKEA, og vi skal samle et kæmpe skab. Og det er sådan set det, vi skal i dag. Og så lave frokost og det ene og det andet. Det ender nok med, at vi køber frokost, fordi vi nok bliver vi er nok beskæftiget hele dagen. Nå ja, og så skal vi sælge en masse tøj. Christine har sådan en salgsprofil på Instagram, hvor hun sælger ud af tøj, altså træningstøj og sådan noget, hun ikke rigtig bruger længere, eller måske aldrig har brugt. Så det skal vi have up and running i dag. Så der skal tages en masse billeder og lægge en masse derind. Så der sker meget, meget i dag. Så kom lige med på tur. Først skal Marley altså lige luftes. Marley, kom. Kom. På plads. Ja, det er en god hund, det der. Det er altså det her skab, der skal skiftes, så det kommer til at gå herhen til lige en halv gang større. Også lidt højere. Så er det det her, vi skal have sat til salg. Noget af det i hvert fald. Sko og tøj. Jeg har også et par sko, jeg skal have solgt. Så der er masser af ting at lave i dag. Så jeg tænker også, at det bliver en forholdsvis lang video. Men først, så skal jeg op og prøve noget sjovt. Jeg har fundet den her nemlig. Den her har jeg fundet. Det er en rød lavalier mic. Så er ideen, at man sætter den her i tøjet og plukker den anden ende ind i telefonen, og så skulle man have en bedre lyd. Og jeg tænkte, jeg ville teste den et sted, hvor det larmede. Ideen er, at den her den kun opsnapper lyd for lige lidt rundt om. Det vil sige, at teorien burde jo kunne løbe med den her nede på et løbebånd. Så jeg tester det ved at lave en livestream nede på løbebåndet nede i Fitness World. Løb derned og lave min... Jeg har også lagt mit tøj, der ligger her. Lave min lille træning. Jeg har en meget, meget kort tur. Jeg har, tror, jeg skal have 7 km eller sådan noget. bare lige shake-out run inden invitationløbet i morgen. Og så tænker jeg, at jeg vil teste den her. Så det prøver jeg altså. Nu har jeg mikrofonen på, så spørgsmålet er, hvor meget af vejen herude, man kan høre. Normalt så plejer det at være overdyngende, at man bare kan høre bilerne køre forbi, men det her det er altså lige en test, så nu går vi helt ud til vejen, og det larmer jo forholdsvis meget, men man burde bare kunne høre mig, og hvis ikke man kun kan høre mig, men også kan høre bilerne, det støjer voldsomt meget, så virker den ikke. Og det her det er altså uden mikrofonen, her burde de gerne kunne høre den bil, der lige kørte forbi, at den burde larme ret meget. Og det her det er i vind, det er her der blæser, det er forholdsvis meget. Uden mikrofonen, så prøver jeg lige at proppe mikrofonen i. Det her det er samme stykke, samme vind. Det blæser lige meget. Men nu burde der gerne være mindre vind. Jeg glæder mig lidt til at komme ned i fitness og så se, om der rent faktisk er mindre vind. Det bliver lidt spændende. Jeg håber, den virker. Fordi ideen er så også, at jeg kan tage mikrofonen med ud, når jeg løber. Så det bliver god lyd, når jeg løber. Kigger lige. Og der er ikke specielt mange løbebånd taget, så jeg tror, vi tager en af de bagerste, så forstyrrer vi ikke helt så meget. Jeg skal stå og snakke med mig selv hele turen. Jeg må også lige nu høre de der videoer. Jeg synes selv, der er en forskel. Jeg ved så ikke, om den er god. Det må jeg lige hoppe ned og skrive en kommentar om. Men man kan i hvert fald høre, der er en forskel. Så er vi ved at være færdige. Det blev til 7,5. Og så havde vi 2 minutter i lige under 3 flad. Så 2,55 eller sådan noget. Bare lige for at tjekke benene ud. Så er der handlet ind. Den skal lige se bort fra. Der er noget til noget spaghetti og kødsovs og sådan lidt til smoothie bowls i dag. Så er der købt Nesquiks. Det er simpelthen fordi vi får besøg fra Jylland. Kirstines søster, kæreste, altså Jakob, Marianne og deres 3 børn kommer over. Og det er det, de spiser til morgen. Så det skal vi selvfølgelig have, når de kommer. Så havde vi lige nogle små ting, Christine havde skrevet på indkøbslisten. Hun er jo som sagt inde og cykle spændingstime, så jeg havde lige lidt tid her til at handle, og hun burde komme ud lige om lidt. Så det passede faktisk. Det kunne næsten ikke passe bedre. Det er vores morgenmad. En lille smoothie bowl. Ja tak. Så er vi så småt begyndt at tømme ud under sengen, og der er ret meget.
Ideen er så, at vi tager alt ud. I kan se, der ligger stadig masser, og støvsugeren også klar til lige at støvsuge. At der skal forhåbentlig... Hvad laver du? Nu proppede hun bare hele hendes kolde hånd ned til mine baller. Nå, nok om det. Der skal forhåbentlig 4 bedrollers ind under her. Vi måler lige op, og så kører vi en tur i IKEA. Vi skal også lige have en startnummer til etageløbet. Jeg sagde, det ville blive lidt af hvert, så jeg måler lige af. Eller man kan gøre ligesom Christine og sige, at jamen, sengen den er 1,40, så den er nok 140 bred. Så vi kører i IKEA. Første stop på turen inden IKEA, det er selvfølgelig lige, vi henter et nummer, et startnummer. Ja, præcis. Der er en masse gode tilbud, der er 25% på alt herinde, men vi skal altså have en startnummer. Så er der hentet startnummer og t-shirt. Nu skal vi til IKEA. Det havde jeg helt glemt, jeg havde skrevet på. Hvad tid har du skrevet, du er færdig på? Det står der ikke. Vi var lige kommet ned til bilen, og så er der en af Kirstines veninder fra klubben, der skriver, om vi er kørt herfra. Fordi at hun ville også gerne have, at vi hentede hendes startnummer, så nu går vi altså lige tilbage. Det er heldigt, at jeg havde betalt for parkeringen. Og det kostede 14 kroner, uanset hvordan man venter drejede det, så jeg... Ja, så sådan er det. De er jo brugt, kan man sige. Så nu går vi tilbage. Og så kører vi i IKEA, det lover jeg. Så er vi parkeret. Yes! Det vigtigste redskab er jo, den er låst fast over på den anden side. Så må det være den her. Det er jo det vigtigste redskab i IKEA. Det er en ordentlig vogn. Jeg kan fortælle dig, hvad den hedder. Det er altså dem her, vi skal have. Så fandt vi dem. 4 styks. En ting, man selvfølgelig skal, når man er i IKEA, det er at have billige kanelsnegle og franske hotdogs. Se lige en lækker panini. Så har vi lige båret det op. De ligger derovre og skal egentlig bare samles. Lige nu ligger jeg og slapper af med Marley. Christine er oppe og hente en salat. Jeg spiste jo 2 hotdogs og en panini ude i IKEA. Så jeg har spist frokost. Christine spiser så en salat. Jeg er træt nu. Jeg kan godt bruge en middagstur. Klokken er også 2, men det kan være, vi får den senere. Nu skal vi lige have ordnet sengen. Bedrollerne skal samles. Tøjet skal ned i, og... og så er vi faktisk good to go. Hold nu op, hvor havde vi meget under sengen. Nu skal jeg bare lige have støvsuget. Og så skal det sorteres og lægges ned i kasser. Kasserne skal lige samles, så det skal jeg selvfølgelig også lige gøre. Men ja, nu er der altså støvsuget ryddet ud. Jeg har støvsuget alt, der er kommet ud derindefra, så der ikke burde være alt for støvet. Så skal der samles. Vi starter med en enkelt. Altså, jeg siger bare, at det går altså fremad herinde. Se lige, hvor fint det er. Så kan man lige køre dem ud. Ej, ja. Og ind igen. Se lige, hvor fint det er. Så kan man lige køre dem ud. Ej, ja. Og ind igen. Nu mangler jeg så kun 2. Jeg er kun halvvejs, og vi skal også have samlet et nyt skab. Så det bliver en lang dag. Det er altså skuffe nummer 3, vi er i gang med her. Det kan jo også godt være, at vi venter med skabet til morgen. Der er også en dag, sådan så jeg ikke er helt smadret. Det er trods alt race day i morgen, så man skal passe lidt på sig selv. Så er alle bedroller samlet, og Christine er i gang med at lægge sokker på plads i den ene. Ej, hvor ser det godt ud. Nu skal jeg så bare gøre det samme over min side. Jeg tror, vi er blevet enige om, at vi venter med det store skab til i morgen. Jeg har også fået en vabel i hånden. Lige der. Jeg bliver nødt til at have en skruemaskine, simpelthen. Ja, det går ikke at sidde... Altså, jeg havde ikke regnet med, at der var så mange skruer, der skulle skrues i. Altså, jeg synes altid, det er sådan nogle træstifter, man bare banker ind i hinanden, når det er sådan noget IKEA noget. Men der var eddermame meget.
Og der var ikke målt op, så det var sådan noget med, at man selv skulle. Det var ikke så svært at måle i hjørnerne, men, men altså, det var da stadig irriterende, der ikke lige var lavet hul til. Det skulle man også selv have. Så de blev samlet, og i morgen står den så på, på et skab. Det er så lidt mere, lidt bedre kvalitet, så jeg regner også med, at det er lidt nemmere at samle. Nu skal vi bare lufte Marley, og så tror jeg bare, vi skal slappe lidt af. Vi skal have spaghetti og kødsovs i dag. Det har jeg fandme ikke fået i lang tid. Jeg glæder mig. Og så skal der jo chili på, selvfølgelig. Nu hvor vi er ved god mad, så hop lige ned og skriv en kommentar med, hvad din livret er. Det var meget sjovt at se, hvad I andre spiser. Altså, jeg tror, jeg skulle vælge en, så havde det nok været pizza. Det er sjovt nok. Nu bliver bunken mindre og mindre, og jeg har fået fyldt lidt i her. Der er underbukser, strømper og løbestrømper. Så skal jeg lige finde ud af, hvad der skal i det andet der. Og jeg har altså mere eller mindre reddet meget af det ud. Alt det der, det skal også sorteres en eller anden dag. Så fik vi lavet bedrollersne færdige og fyldt dem op. Og skabet, det venter som sagt til i morgen. Vi skal også lige have støvsuget og gjort rent. Det nåede vi heller ikke i dag. Det tog lidt længere tid med de bedrollers og hen startnummer og sådan noget. Men det er fint. Nu er der i hvert fald blevet lagt et fundament. Vi har også ryddet godt op i sokker. Altså, jeg tror, Christine smed 2-3 poser ud med sokker og alt muligt, der skulle smides ud. Så der er blevet ryddet godt ud. Og det skal der også være plads til. Nu skal vi lave noget mad. Og jeg tænkte egentlig bare at lukke af, så vi også bare kan hygge os i aften. Men tusind tak, fordi I så med. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen. Husk at subscribe, fordi i morgen der er imitageløbet. Jeg er lidt træt, vi har lige lægget og såret, så det er nok derfor, jeg er sådan lidt smadret. Men vi ses. Bye.